Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave et lille haul, men der er ikke så frygtelig mange ting, så ja. Lad os komme i gang med første ting. Bubblegum, men jeg har desværre lige spist lidt, men ja, det er bare original bubblegum fra Lidl. Lad os komme videre til næste ting. Bush-chokolade med, kiks ind i, og den ser så lækker ud. Det er sådan der, men lad os komme videre til næste ting. En sort top, men, og den er også, den er fra H&M, og den er fra Netto, hvis jeg ikke fik sagt det, så den er rigtig flot, men den har sådan lidt stor her, og det er vildt flot, synes jeg, hvis det er sådan lidt sommer. Men og så ærmeren, og så er den også bare sådan stram, og så er den sådan lidt kort. Men videre til næste ting. Et par helt originale cowboy jeans, eller hvad jeg skal kalde. De er helt flotte. Det er faktisk sådan nogle, som jeg på nu bare i blå. De her, de er bare sorte. Men ja. Og fik vi købt? Nej, så fik vi ikke købt mere. Men vi ses en anden random dag. Hej hej!